Ja, hej Michael Iversen. Det er Preben. Ja, bugtaleren. Ja, ja, du ved. Med Mr. Burgers. Ja, ja, vi talte sammen i sidste uge. Nå. Ja, ja, den finanskrise, den har virkelig sat ind. Nå, kommunerne, de er selvfølgelig også ramt. Jo. Ja, nå, men jeg havde ellers legnet det helt store show op, du ved. Og Mr. Burgers er jo også klar. Nej. Nej, okay. Ej, du har i hvert fald mit nummer, så er du meget velkommen til at ringe, hvis det er, ikke? Ja, god dag. Farvel. Var det en kunde? Ja, det troede det var. Nå, nu vil jeg lige sige, maden er klar. Du kan selv tage den ud i køkkenet. Du kan selv løse op, ikke? Og i øvrigt, så har jeg selv sørget for dit tøj, så det er klar til, når du skal have dit show på biblioteket i dag. Ja, tak for. Bliver du mæt? Ja, så jeg kan ikke spise mere. Tak for mad. Ja, velbekomme, men ej, hvor ser du ud. Ved du hvad, det må jeg lige gøre noget ved. Ved du hvad, det skal vi lige have tjekket på, det der. Så, Mr. Burgers. Ned med dig. Hvor fanden også? Se dig igen, Preben. Lige måde. Der er mange tomme pladser. Nej, altså, der er jo ikke rigtig kommet nogen i dag. Altså. Mr. Burgers, vi skal lige rette lidt på dig her. Sådan, der er. Altså, jeg forstår det ikke rigtigt, fordi der var der rigtig mange sidste uge. Ja. Ja, der var fem. Men så kunne du måske vise et stykke for mig. Ej, altså, du har efterhånden set hele repertoireet, så... Ej, så godt husker jeg da ikke. Altså, du leverer altid så godt. Tak skal du have. Men jeg ved ikke. Hvad siger du, Mr. Burgers? Det er det. Jeg er frisk. Ja, okay, så... Hvad er det, der har fire ben og er menneskets bedste ven? Det ved jeg faktisk ikke. Det er da sofaen. Den var rigtig god. Ja, jeg må også se at komme videre. Hej. Ja. Altså. Altså, det som jeg tænkte på, det var, hvis... Altså, hvis du ikke skulle med i aften,
Men du måske har lyst til at spise noget sammen med mig? Jo, jo, altså. Ja. Ja, hvad siger du, Mr. Burgers? Men det vil han gerne. Jo, det kan være okay, hyggeligt. Okay, okay, super. Hvis jeg nu henter dig? Nej, du skal ikke hente mig. Jeg henter dig, når du er fri. Okay, okay. Ja, vi ses. Ja, vi ses. Ja, ja. Jeg ved sgu da ikke, hvornår jeg får fri. Sylvia Jensen. Hallo, det er hos Preben. Hvem taler jeg med? Jeg skulle tale med Preben. Jeg har en aftale her i aften. Ej, det lyder usandsynligt. Helt ærligt, jeg tror, du har fået forkert nummer. Farvel. Hej. Du har sandelig haft travlt på biblioteket med dit show i dag, hva'? Mm. Ved du hvad, vi to, vi har talt om det før. Har du det ikke godt her hos mig? Jo, selvfølgelig, mor. Hvad mener du? Hvad jeg mener? Ved du hvad, nu skal jeg sige dig en ting. Jeg forstår dig ikke. Og jeg vil ikke finde mig i, at der er nogle pigebørn, der ringer her til. Ti stille! Det er mig, der taler. Og nu skal jeg sige dig en ting. Du skal overhovedet ingen steder i aften, og sådan bliver det! Altså, jeg kender dig slet ikke, ved du hvad? Hvad tænker du overhovedet på, Preben? Altså, jeg har dårligt hjerte, og du smækker med dørene. Jeg kan slet ikke klare det tunnel og støj. Jeg kan få et hjerteslag af det her. Det kan jeg altså. Og sig mig, hvad har du egentlig tænkt dig? Hvad har du egentlig tænkt dig med sådan et pigebarn som hende der? Hvor vil du gå hen? Og hvad vil du tale med hende om? Det kunne blive morsomt. Det er du overhovedet ikke spor forstand på, min ven. Nej, jeg har en meget bedre idé, ved du hvad? Nu ringer du til biblioteket og aflyser alle dine såkaldte shows. Og du dømmer grøn. Hun kører dig rundt i manege. Ja. Hej. Er Preben her? Nej, det er han ikke. Han er ikke hjemme. Jamen, hans cykel holder udenfor han. Gå bare. Gå! Nej! Hold op! Gå væk! Gå væk! Gå væk! Hej, Ben! Preben, kom og hjælp mig! Kom og hjælp mig! Arme, jeg har ondt! Hjælp mig op, jeg har ondt! Mit hjerte! Kom nu! Kom nu, få en ud her! Nej, det går ikke længere, mor. Au, mit hjerte. Au, du kan ikke være det bekendt. You've got to hope that there's someone for you. It's
strange as you are. Who can cope with the things that you do without trying?